Man skal vælge at tage en kandidat i International Business Development for at komme ud og teste din teori af i praksis. Det er enormt vigtigt at få lavet nogle praktiksamarbejder, komme ud og få sat noget erfaring på en CV. Mit navn er Julie Gentler. Jeg er uddannet Kant Mærk i International Business Development, og i dag arbejder jeg ved Siemens Gamesa som projektudvikler. Igennem min Kant Mærk-uddannelse har jeg indgået flere samarbejder med erhvervslivet i forbindelse med projekter og praktikforløb, og det har betydet, at al den teori, jeg har fået fra min uddannelse, har jeg kunne komme ud i den virkelige verden, så at sige, og bruge, og jeg kunne finde ud af, hvordan kan man implementere forskellige teoretiske modeller og analyseværktøjer i en faktisk virksomhed. Hvad for nogle udfordringer kan der også opstå mellem teori og praksis? Så det har betydet, at jeg har haft nogle utrolig gode kort på hånden. Generelt er det svært, at mit indtryk er at være nyuddannet og skal ud og søge nogle jobs, fordi man måske ikke har så meget erfaring at komme med. Men jeg har haft en lang liste af projektsamarbejder, som rent faktisk viser en form for erfaring, og den har været værdsat ved min arbejdsgiver, helt klart. På Kant Mærk foregår undervisningen på mindre hold, og det har også betydet, at jeg har haft et utroligt nært samarbejde med mine forelæsere, og det er vigtigt for mig at lægge vægt på det her ord samarbejde, fordi jeg har haft mulighed for at komme til mine undervisere og få testet nogle af de problemstillinger, jeg har skulle arbejde med rundt omkring i virksomhederne. Jeg har også kunne gå tilbage til underviserne og sige, nu har jeg været ude og teste den her teori af, og jeg synes ikke helt, den lige spiller overens med den opfattelse, jeg havde fået til at starte med. Hvad tænker du om det? Så vi har fået nogle meget jævnbyrdige diskussioner, som har givet et sindssygt stærkt forhold. Uddannelsen har helt klart klædt mig på til at have en international karriere. Særligt fordi, at den foregår på engelsk. Siemens Gamesa er en international virksomhed, og det betyder, at størstedelen af min arbejdsdag og samtlige af mine møder foregår på engelsk. Og det at have været vant til at begå sig på engelsk igennem min Kant Mærk-uddannelse har givet mig først og fremmest en kæmpe bunke selvtillid til at kaste mig ud i det og stole på, at jeg har de rigtige engelske evner og kompetencer, men også givet mig et ordforråd, som er enormt nyttigt i den arbejdsstilling, jeg sidder i dag,